Var du klar over, at bussen er altafgørende for hendes fremtid? Bustransport er ren transport. En bus udleder mindre CO2 end alle andre transportformer, og de skadelige udledninger fra busser er formindsket med op til 98% siden 1990. Veluddannede, professionelle chauffører er med til at gøre bussen til en ren mester i trafiksikkerhed. At tage bussen til skole er 7 gange mere sikkert end at køre i familiens bil. At tage toget er ofte dobbelt så dyrt som at rejse med bus, men det koster næsten 3 gange så meget, hvis du tager bilen. Med bussen har alle mulighed for en skræddersyet transport lige til døren. Ikke underligt, at mere end 90% af alle rejsende er tilfredse. Bussen er helt afgørende for den sociale sammenhængskraft, da den tilbyder mobilitet af høj klasse til små penge for alle, uanset om vi er studerende, pensionister, gangbesværede eller blot ikke har nogen bil. Takket være sin fleksibilitet spiller bussen en afgørende faktor i den offentlige transport, når vi taler om energibesparelser, miljøbeskyttelse, trafiksikkerhed og mobilitet. Bussen, den smarte løsning for hendes fremtid.